Det bliver godt med en kold øl senere i dag. Ja, for satan. Ved du hvad? Jeg giver i dag. Nå, det siger jeg da ikke nej til. Jeg kom lige til lidt ekstra penge i går. Nå, du fik måske solgt din ekstra billet. Nej. Det var fordi, jeg fandt 1000 kroner i går. Wow, hvor fandt du dem hen? De lå på min konto. Så nogen har overført penge til dig? Ja, det tror jeg såmænd ikke. Jeg tror faktisk bare, jeg har brugt lidt færre penge, end jeg regnede med. Så er det torsdag. Det går løs. Når vi alle skal på en sygt grim festival. Nå, så er det simpelthen i dag, det starter. Er du klar? Ja, jeg tror simpelthen, jeg har fundet den hurtigste måde, jeg kan blive venner med nogen på en festival. Ja. Man skal finde nogen med en fed t-shirt. En fed t-shirt. Ja, Og så? så siger man fed t-shirt. Og så er man venner simpelthen. Næsten. Hvad mangler der så? En øl. Selvfølgelig. Hvis de også kan lide din t-shirt, så går det endnu hurtigere. Er det noget, du har testet før, eller? Flere gange. Virker det? Ja, indtil videre. Jamen okay. Absolut intet om det, og meget mere efter dagens festivalprogram. Over til Johanne. Hvad så, Johanne? Er der noget nyt? Vi starter i dag med, at vi skal fejre Bogfinkervejs 10-års jubilæum. Det bliver et brag af en fest med fællessang med folkelig lejrbåls hiphop. Senere på dagen gælder det selvfølgelig Anne Linnet og Sort Sol. 2 navne, der er blevet uomgåelige i dansk musikhistorie. Udover det vil jeg også anbefale, at man oplever et melankolsk rock-uvejr fra dansk-færøske Brimheim. Og så bliver jeg nok også mødt til at opleve Lip Sync Battle med på Undergrim. Til slut kommer Dagens anbefaling! dagens anbefaling fra mig i dag er helt klart Ashes of Belly. De fyrige unge drenge fra Roskilde, der får grunchen til at genopstå fra asken. Det skal opleves. Så er der reklamer! Har du en t-shirt på? Yep. Kunne du tænke dig en anden? Okay. Så kig forbi. Fede t-shirts. Vi har fede t-shirts. What? Virkelig fede t-shirts. Nej. Fede t-shirts. T-shirts til mennesker. Er det en reklame, du selv har lavet? Nej, det er det ikke. Det var det godt og gik da. Det kunne godt lyde lidt som en reklame, du har lavet. Du har lige snakket om t-shirts. Altså, jeg har intet med det at gøre. Virkelig? Jeg synes, at det var lige så uhyggeligt, som du gjorde. Okay. Hvordan kunne de overhovedet vide, at jeg havde t-shirt på? Det har de vel bare gættet. Det er ret mange rigtige gæt i træk, synes jeg. Det bryder jeg mig ikke om. Nå, vi skal også i gang med dagens brevkasse. I har skrevet ind til vores brevkasse. Yeah. Dagens spørgsmål kommer fra Rikke. Hvordan finder jeg mine venner igen, hvis vi bliver væk fra hinanden? Det er nemt. Man aftaler et mødested Ja, og et reservemødested det lyder meget fornuftigt. og et reservemødested Okay. og et reservemødested. Hvor mange mødesteder har du? Ja, det kommer an på, hvor godt jeg kan lide folk.
Det virker lidt overdrevet. Så skal man også have et kodeord. Et kodeord? Ja, Hvorfor? altså, så man ved, at det er en svømmer. Det ved man vel normalt ved at kigge på dem. Ikke, når det er mørkt. Bliver det så mørkt? Det kan det sagtens blive. Okay, hvad kunne sådan et kodeord så være? Det fortæller da ikke dig. Hvorfor ikke? Så er det jo ikke et kodeord længere. Der er ingen af lytterne, der leder efter dig. Man ved det aldrig. Nej, okay. Men hvad var jeres kodeord så sidste år? Den originale biografudgave af Waterworld er undervurderet. Hvis du lige vil fokusere en gang og holde dig til emnet. Det var koden. Det er ikke et kodeord. Og Det er en holdning. det kan godt være begge dele. Okay, virkede det så? Jeg fik aldrig lige brug for det sidste år. Nå. Så man aftaler mødesteder og kodeord. Og hvis det går helt galt, Ja, så står man stille. man står stille. Ja, Og så? og så på et tidspunkt kommer der nogen forbi, man kender. Det lyder ikke som en plan. Det var sådan, jeg fandt mine venner sidste år. Hvor længe stod du så stille? Det kommer an på festivalen. Okay, hvor længe på Grim? 6 timer. 6 timer? Jeg fandt dem jo. Stod de så også stille? Nej, de ledte efter noget. Det er derfor, systemet virker. Ja, det var vist det, vi nåede i dag. Jeg tror bare, vi kører en outro jingle.